Jeg blev født den 20. august i et hit og ti i det 20. århundrede. Atombomberne glødede, napalm regnede, og selv den kolde krig brændte på. Men Beatles brændte igennem, blomstertiden sprang ud, og de gamle dage var forbi. Jeg gik i skole, da hippierne afblomstrede, og marxisterne iscenesatte sig som massens megafon. Individet blev erstattet med proletariatets klon, og arbejderen ophøjet til tidens ikon. Jeg gik på Ribe Katedralskole, da fredstegnet var tidens parole. Jeg så mit livs første bjerge knejse på min allerførste udlandsrejse. Jeg tog hul på en stribe sabbatår, da glasnost varslede håb og forår. Jeg blev gift og fik børn, da foråret blev efterår, og nationalisterne iscenesatte sig som massens megafon. Individet blev erstattet med nationalstatens klon, og danskeren ophøjet til tidens ikon. I det 9. og 10. og 10. af det 20. århundrede blev jeg skræmt af den nationale tidsånd, brændte broer og sejlede side om side med ungdommens idealistiske åndsfælder og andre stædige ildsjæle ud på dybt vand. Bølgerne gik højt, håben gik ned, vejene skiltes til sidst, men kortene blev blandet på ny. For havet var svangert med nyt land. Da uvejret så småt begyndte at lægge sig, og havets kurver glattede sig ud som en streg, var intet vigtigere end vindens milde præg. En brise, en lise, der stille viste den vej. Vindens visken udviskede gamle konflikter, lod dem opløse som misforståede pligter. Forvandlede gradvist de vældige vandmasser til fjerne minder om fortidige strabasser. Men en fin krusning på vandet, et klippemassiv, der flimrede som et undersøisk narrativ, tilbød sig som et nyt og forandret perspektiv på verdens skæve gang og et snørklet sjæleliv. Før eller siden oplever de fleste vel dybet rase i høj sø, rider forhåbentlig stormen af og sejler i sjælens ark til den ø, der en skønne dag pludselig rager op, når stormen til sidst giver op. I begyndelsen af det første årti i det tredje årtusind så jeg havbund og stødt på grund, gik i land og gik vidt omkring, før jeg vidste, hvad jeg havde savnet. Naturen blev mit vigtigste fund. Da vandene havde trukket sig, blev øen langsom til et højt bjerg. På bjerget voksede et stort træ. I træet landede en smuk fugl, og fuglen digtede en ny sang, der mindede om et åndedræt, og stilfærdigt lød som Ararats.